Som helt små så forelskede de sig i guitarrock, og de har ikke sluppet deres guitar siden. Nu er de blevet 41 og 44 år, og de rocker senere i ind- og udland, og har hver især spillet med store kanoner, som alt fra guitarlegenden Joe Bonamassa, Love Shop og Gnax. Jeg siger godmorgen og velkommen til Mika Vandborg og Søren Andersen fra bandet Electric Guitar. Nyt album på gaden, String Fever hedder det. Lidt senere på morgenen, så skal vi høre et fantastisk nummer, som vi har hørt lydprøver på hele morgenen. Et nummer, som hedder The Thinner the Eyebrows, the Crazier the Woman. Jeg elsker den titel. Det glæder vi os til. Inden da skal jeg lige høre en gang. Mika, du vidste jo faktisk allerede, fra du var 9 år gammel, at du skulle være guitar. Spiller, hvis man kan ja, sige så. Ja. Hvad var det, der gjorde udslaget for dig? Jamen, jeg havde jo haft musik hen i skolen og lært at spille lige et par akkorder, og så kom jeg hjem, og så var der noget helt vildt musik i radioen. Så var det Jimi Hendrix, eller jeg spurgte min far, hvad er det? Jamen, det er Jimi Hendrix, så trak han den Electric Ladyland ud med de nøgne damer. Så stoppede jeg med at gå til fodbold og sagde, det er det, jeg vil lave. Det er så 35 år siden, og jeg har ikke lavet noget andet stadig. Vi skal også spole helt tilbage til din barndom, Søren. Da du var 8 år gammel, der blev du introduceret til Deep Purple. Det er sådan set samme historie. Jeg hører Deep Purple i radioen og tænker, nå, så er det det, jeg skal. Og fik en spansk guitar og kom med et spiderband, som så er blevet skiftet ud med et rockband sidenhen. Men det startede som lille, altså. Og jeg har aldrig set mig tilbage. Jeg har aldrig overvejet andet. Men det er jo ret vildt at tænke på, at man som barn på en eller anden måde beslutter sig for, hvad man vil være som voksen, og så fuldfører den mission. Absolut. Har der aldrig været sådan nogle overvejelser undervejs om at lave noget andet? Men det går lige op for mig, det er faktisk også ret vildt, fordi man kan jo ikke høre sådan noget musik i radioen i dag. jeg ved det ikke. Det er, når man bliver grebet af det på den måde, og det er... Mission lyder forkert, men det er jo sådan en drøm, man bliver ved med at forfølge, og der er hele tiden nye mål. Så når man det der, og så vil man gerne spille på... en stor scene på Skanderborg og sådan noget, men så der er hele tiden sådan mål og drømme om at lave nogle sange, og så det jeg tror aldrig, det stopper. Vi skal prøve at kigge lidt nærmere på nogle af jeres musikalske forbilleder, nogle af de guitarlegender, som på en eller anden måde har inspireret jer. Og hvis man vil hylde eller på en eller anden måde sådan referere til ens rocklegende, ens hvad kan man sige, ikon, den man har set op til lige siden man var lille, så laver man noget, der hedder et lick. På scenen. Er det rigtigt? Det er sådan en sammensætning af noder, som på en eller anden måde er noget, som ens ikon, ens forbillede har spillet. Det er ikke helt godt forklaret, Mikkel. Ja. Det synes jeg. Og hvad er det, du, Søren, vil spille for os? Jamen, jeg tænkte meget passende, at jeg vil hilse på Jimi Hendrix. Ja. Fordi han var så signifikant i sit spil. Og hvis man spiller sådan et helt klassisk blues-lick, kommer her. Så var Hendrix jo meget kendt for sine bends. Det vil sige, i stedet for at sige... Så sagde han. Fordi han jo havde det der psychedelic trip kørende. Så folk, der har forstand på guitar, de vil vide, at det var en lille reference til det. Det er Hendrix sagt, at lave de der. Hvem vil du sådan en hyldest videre til? Hvis jamen, altså, noget jeg kan jo godt lide sådan noget gammelt støv, noget blues og rock'n'roll. Og Chuck Berry, synes jeg jo, altså, han har måske lavet det kendteste lick, som er... Det lick der, det kender alle, og der findes jo ikke, altså Keith Richards, han spiller det også. Altså alle spiller det lick, Jimi Hendrix spiller det også, så det er sådan en sådan, der krydser man lige af, der vi har med Chuck Berry. Det er den, ikke? Go, go! Altså, og det er bare sådan lidt, alle spiller det lick. Du kan ikke prøve at lægge mærke til, at der skal til koncerten, og der var Chuck Berry licket. Jeg synes, jeg har hørt det før i hvert fald. I skal hverken spille Jimi Hendrix eller Chuck Berry for os lidt senere. I skal spille jeres egen musik. Ja. Tillykke med String Fever på gaden i dag. Electric Guitars. Vi skal høre det nummer, der hedder The Thinner the Eyebrows, The Crazier the Woman. Det er altså lidt senere på morgenen. I skal have tusind tak, fordi I er med os. Tak fordi I måtte komme. Klar til moden voksen rock derhjemme i stuerne. Vi er nemlig besøg her til morgen af Electric Guitars, gruppen, som har et nyt album på gaden, der hedder String Fever. Og fra det album, der skal vi nu høre sangen The Thinner the Eyebrow, The Crazier the Woman. Værsgo, drenge. Yeah.
cheer the warm up. 15 minutes of fame. The Millennium Game. Crazy warm up. Seems a man leader, a fame seeker. Crazy warm up. She'll do anything to get on reality TV. Warm up, seems a man leader, a fame seeker. Crazy warm up, seems a man leader, a fame seeker. Crazy warm up, seems a man leader, a fame seeker.